Ja, hej. Vi snakker med Geir Helgesen, professor i Nordkorea. Og han har studeret det i rigtig mange år. Og vi har nogle få spørgsmål, vi gerne vil stille dig. Ved du noget om Sydkorea, siden Nord og Sydkorea har meget at gøre med hinanden? Sådan det grundlæggende. Syd og Nord har meget lidt med hinanden at gøre, fordi at de har et konfliktforhold, som opstod efter eller før Koreakrigen, og derfor er det meget, meget lidt, de har med hinanden at gøre. Okay. Sydkorea og Danmark har indgået en aftale som noget grøn vækst. Hvad synes du om det? Det er en glimrende aftale, som kan være en stor fordel for begge parter. Og der har været nogle problemer i måden, det er blevet etableret på, og Danmarks deltagelse, men det ændrer ikke ved det faktum, at det er fornuftigt at arbejde sammen om grøn vækst. Ja. Tror du nogensinde, at Nord- og Sydkorea vil blive gode venner igen? Altså, Nordkorea har jo bombet nogle af Sydkoreas strande. Det er ganske sikkert, at på et eller andet tidspunkt i historien, vi ved ikke hvornår, vil forholdet ændre sig til det positive. Okay. Tror du nogensinde, at landet bliver lavet om til demokrati, altså Nordkorea? Hvis vi med demokrati mener den styreform, man har i Danmark, Ja. så er det ikke sikkert, at det bliver lige præcis sådan. Men der vil komme reformer og store ændringer i Nordkorea, og de er i princippet allerede på vej. Okay. Tror du nogensinde, at der vil komme oprør i Nordkorea over diktatur? Det er ikke meget, der tyder på, at det vil ske. Nej. Okay. Tror du Nordkorea vil starte 3. verdenskrig? Det er heller ikke meget, der tyder på, at det vil ske, og det har de heller ikke ressourcer til, Okay. skulle de have ambitioner om det. Men de har jo troet mange lande med, at de vil bombe det. Ja, og det kan man sammenligne med, at hvis man selv føler sig truet, så kan man i virkeligheden have et sprogbrug, som er meget aggressivt, men det ændrer ikke på det faktum, at de er den lille part. Okay. Hvad vil du tro, at der vil ske for Nordkorea i fremtiden? Altså om de stadig er så lukkede, som de er i dag? Det vil ændre sig, og det er, som jeg var inde på før, på vej til at ændre sig. Og det handler jo lidt også om, hvordan omverdenen håndterer den ændring. Om det er noget, vi støtter, eller om det er noget, vi er lidt ligeglade med. Okay, det var alt for i dag, Geir Helgesen. Tusind tak, fordi du ville svare på et spørgsmål. Ja, Selv tak. vi ses. Hej.